Jeg vil starte med at gennemgå nogle generelle regler for redoxreaktioner. Og det første, man skal gøre, når man løser en redoxreaktion, det er at tildele oxidationstal. Og hvis stoffet er på ren form, så får det oxidationstallet 0. Så hvis man for eksempel har diod, så får det så oxidationstallet 0. Og hvis det så er på ionform, så får det oxidationstal tilsvarende den ladning, ionen har. Så det vil sige, jern 2 plus, den får et oxidationstal på plus 2. Og man skriver altid oxidationstal med romertal. Og hydrogen, den har altid et oxidationstal på plus 1. Og oxygen har altid et oxidationstal på minus 2. Og det, at man så ved, at oxygen og hydrogen altid har det samme oxidationstal, det kan man så bruge til at finde andre stoffers oxidationstal i sammensatte ioner. Så hvis man for eksempel har sulfationen her, så kan man så opstille en ligning for at finde ud af, hvad S oxidationstal skal være. Så hvis vi kalder S for X, så vil det så sige, at X plus 4 gange minus 2 skal give minus 2. Og det er fordi, at som sagt, så er X S'et, og så er der 4 oxygen der. Og oxygen har et oxidationstal på minus 2. Og så er ladningen på den her sammensatte ion minus 2, som man kan se her. Så derfor skal det hele give minus 2. Og så kan man så se, at det er x plus minus 8 skal give minus 2. Og så kan man så plusse med 8 på begge sider, og så kommer det til at stå x er lige med 6. Og derfor får svovl så et oxidationstal på plus 6. Sådan der. Og det næste, man så skal gøre, når man skal få en redoxreaktion til at gå op, det er at tilpasse op- og nedgangen. Og en opgang i oxidationstal fra venstre til højre side hedder en oxidation, og en nedgang fra venstre til højre side hedder en reduktion. Og ja, de skal så stemme for, at den her reaktion går op, men det gennemgår vi også i senere hen i videoen. Og så skal man så også få ladninger til at passe, og for at få den her ladning til at passe, som tit ikke går op til at starte med, så skal man så i sure opløsninger tilpasse med på plus, så ladningen bliver stabil, og i basiske opløsninger skal man tilpasse med OH minus. I dag skal vi lære at lave redoxreaktioner, og her er et eksempel på en redoxreaktion i sur opløsning. Vi starter med at tildele oxidationstal. I vil få minus 1, fordi at ladningen er minus. Og man skriver tallet i romertal, for at man ikke bytter om på ladning og oxidationstal. Og jern 3 plus vil få 3 plus, fordi ladningen også er 3 plus. Og I er over på 0, fordi den står på 1. Og jern 2 plus vil så få 2. Og så skal man kigge på, hvor meget oxidationstallene stiger og falder. Vi kan se her, at jern, den falder. Det er det, vi kalder en reduktion. Og den falder med 1. Og jod, den stiger
Den er minus 1, men der er 2 derovre. Og det kalder vi oxidation. Og så skal vi få dem til at gå op. Så de går det samme antal op og det samme antal ned. Så her ganger vi 1, så 2 op. Og her ganger vi 2. Så lægger 2 ned. Og derfor skal vi skrive 2 foran jern på begge sider. Og når der står 1, så skriver man ingenting. Men fordi der er 2 jod på den her side, og kun 1 herover, skriver vi 2 foran her. Fordi det er en sur opløb, eller nu skal vi så til ladning. Vi har her på de forskellige sider. På venstre side, der har vi 2 gange minus og 2 gange 3 plus. Det vil sige, at vi har plus 6 og minus 2, så vi har plus 4. Og på den anden side har vi 0, og så 2 gange 2 plus. Vi har også plus 4, så ladningerne stemmer. Hvis ladningerne ikke stemmer, så skulle man have afstemt med på plusjoner, fordi det er en sur opløsning. Og så til sidst skal man tjekke, om man skal afstemme med vand, og det skal man ikke, da den passer, som den er. Ja. Her er en lidt sværere redoxreaktion, og den er i elastisk opløsning. Og igen, så starter vi med at tildele oxidationstal, og den her den er minus 2, fordi ladningen er på minus 2. Først står det i rum og sådan. Og den her har en ladning på 0, fordi den er fritstående. Og så har vi SO4 minus 2. Og der er O altid minus 2. Og så for at finde S, så kan man opstille ligningen x plus 4 gange minus 2. Fordi nu minus 2. Og det er fordi, at ladningen er minus 2. Og så er oxidationstallet på O minus 2, og det er der 4 gange. Så det vil sige x plus negativ 8 lige med minus 2. Og så kan man plus med 8 på begge sider. Så x er lige med 6. Så derfor er oxidationstallet af svovl 6. Og så siger minus, det har lavet oxidationstal på minus 1, fordi deres ladning er på minus 1. Og så skal man til at finde op- og nedgangene. Og første ændring på svovl, som går fra minus 2 til plus 6, så derfor sker der en oxidation. På 8 plus, det synes jeg er 8 op. Og så klor ændrer sig også. Og den går ned, så derfor skal der en reduktion. På 0 til minus 1, så jeg gør den ned. Og så for at få det til at stemme, så ganger jeg det her med 8. Og derfor skal der stå 8 foran her. Og 4 foran her, fordi der siger 2. Så der er i alt der 8. Så er lige nu 8 nu. Og så stemmer det. Og så skal man til ladningen. Så derfor opstiller vi skemaet igen. Og på venstre side, der har vi en ladning på minus 2 og på 0, så derfor er ladningen minus 2. Og på højre side, der har vi minus 2, og så siger minus 8 gange, så derfor er ladningen minus 10. Og det giver en forskel på 8. Og så fordi det er en basisk opløsning, så skal man tilføje O på minuser. Og siden det her er den mindre negative side, så skal vi så plusse noget forskellen, så plus 8 O minus.
Og så stemmer ladningen, så det er minus 10 på begge sider. Og så skal man afstemme med vand, fordi ellers så er der hår på den her side og ikke på den anden. Og så fordi der er 8 hår her, så skal der så være 4 H2O, fordi det er H2O, så der er 8 hår. Og til sidst så skal man tjekke, om ordene passer på begge sider. Det gør man med et skema. Og på venstre side, der er der 8 ord. Og på højre side, der er der 4 plus 4 ord. Så der er igen 8 ord. Så derfor gør Redox